Hej. I dag vil jeg vise jer nogle custom minifigures, jeg har lavet. Lad os bare starte ud med en, som vi alle sammen kender. Han hedder The Flash. Han er sådan et custom. Så jeg printede ryggen og kroppen og det her ud, og så jeg printede det ud på en hoved. Så jeg fundet nogle castleben fra nogle Dragon Knights. Så har jeg jo Red Robin. Det når jeg har lavet ham på, det er, at jeg tog en Batman-maske, klippede ørerne af, eller fjernede ørerne. Så jeg skal lige tegnet det der. Og så har jeg taget en helt rød dragt, printet det der og det der ud. Så noget kappe til, og så lige det til Red Robin. Ryggen er der bare der. Så har vi Starfire her. Det er bare en klonkrop. Så Peppers hår, og så en af den. Hvad nu det hedder? Pili-gummifigurs hoved. Så har jeg Clayface. Det er en Chewbacca-krop, hvor jeg har malet det her på. Jeg malede sådan nogle ting her på. Så det ligner sådan lidt en clay. Jeg har sat det på Janine her. Nogle af de første Lego Ridder Teens Krop, så nogle Tyre Knights. Så har jeg Batman på Batman Burned. Det er bare Electro Batman. Jeg har malet noget rødt på hans bælte og hans tegn. Og lige på en skin. Så jeg klippet det der af. Og så nu har han bare en helt sort hoved. Ikke så. Så bare helt nogle sort ben. Og så er Commissioner Gordon. Det er bare noget helt normalt hår her. Så har jeg et fra Lego minifigures eller en eller anden af de serier. Og så har jeg fra Lego Mumi nogle af de der Robocops. Det er den krop, han har på. Så har vi Kid Flash. Jeg har bare taget en helt normalt gul krop, malet nogle ting på. Så har jeg taget gult hoved. Det er på det kvindehoved. Og så er jeg bare lige malet det der. Taget sådan noget her brunt langt. Og så har jeg sat et lyntegn på. Også printet. Lige mere skarp. Kan blive mere skarp også. Så har vi Arrow. Han har en grøn kasket på. Så en grøn sådan maske ting. Så har han Quagantines hoved. Så har han en mandarins krop her. Så har han en elverbue, hvor jeg bare maler grøn. Ligesom den der, det er senest. Så har vi Beast Boy. Jeg ved godt, han kommer til sommer. Jeg har lige lavet ham ind til det. Han er ikke så meget det. Så har jeg lavet Captain Boomerang.
Altså, de her to dele er fra, faktisk er de fra, hvad nu det hedder, Long Ranger sættene, så jeg bare maler blå. Blå. Og så har jeg bare taget nogle blå arme. Så det er jo bare rigtigt det. Så har jeg lavet Talia al Ghul. En eller anden fra Hobbitens hoved, og en eller anden fra Hobbitens hår, og så Black. Sort af Ambas krop. Jeg kan ikke huske noget på engelsk. Så har vi Harley Quinn. Printet ud på en normal hovedfarvekrop. Så hovedfarve og arme. Så lige det her, og så den her fra Ninjago. Det første Ninjago, og så bare det her hoved for Long Ranger. Så har jeg Red Hood, som jeg lige lavede en video om for eksempel. Det er bare et Spider-Man-hoved, hvor det her ligger. Så det her på en krop. Så er vi Cyborg. En krop, jeg ikke ved, hvor jeg får på en brun arm. Og så sådan noget fra Star Wars. Og sådan noget fra Star Wars her. Sådan lidt så fint. Deadshot. Meget fra Ninjago. Og så lige lidt fra Star Wars der, og så lidt, der er jeres hoved, det er også fra Star Wars. Så lige lidt for. Så er jeg Salma Kondi her. Ham vil jeg ikke forklare så meget om. Det er ikke så meget tid. Så har jeg Batgirl her. Så har jeg også Al Ghul. Så har jeg Poison Ivy. Så har jeg Superboy. Så har jeg Scarecrow. Så har jeg Green Lantern, går lige den måde, jeg laver ringe på. Så har jeg Gigon, eller Riddler. Så har jeg Catwoman. Så har jeg Martian Manhunter. Det var det, jeg havde. Vi ses.